Nice kid. Uha. Bøvse lidt, hva'? Jeg snakker til ham, skat. Ja, mor, hun er interesseret i, hvad der foregår. Ja, ikke? Det kan jeg da godt forstå. Når det er din første tur her på puslebordet. Hva'? Du er så sød og dejlig. 9. maj, og vi er kommet hjem. Og det er bare dejligt. Jeg skifter.